Hvor lang tid skal man så filme, for den ikke er en short? Det er faktisk et godt spørgsmål. Ja, ikke? Jeg skal filme i 3-4 minutter. Men jeg tænker, det bliver det mindste. Altså, det er ikke noget nødvendigt. Du ved godt, hvordan du uploader til YouTube, ikke? Ja, præcis. Så det tager lidt det ud af opgaven. Altså, du ved, jeg har lige gjort det 4-5 gange snart. Jeg vil så sige så meget, at jeg tror, at storyboarden skal virkelig arbejde på, kan man sige, ikke? Hvad vi vil vise. Hvordan den fungerer. Ja, hvordan det fungerer, hvad er det egentlig, hvad vil vi gerne ud i, kan man sige. Vi skal jo nok også lige ned og så lige stå med den først, kan man sige, fordi har du brugt en stiksav fra? Ja. Nå, det har jeg ikke. Har du brugt en stiksav fra? Det er nemlig også det. Jeg tror ikke. 1 minut og 2 sekunder.